Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. Jeg har så svært ved at stå op for tiden. Jeg kan slet ikke, når det er så mørkt. Det er vitterligt mørkt hele dagen. Jeg har lyset tændt, fordi det er så mørkt, at jeg kunne seriøst græde over det. Og jeg skal da lige sige glædelig jul, fordi den her video den kommer op dagen efter juleaften. Så glædelig jul derude til alle jer. Jeg håber, I har haft en mega god aften. Men når den her video bliver filmet, så er det altså ikke helt juleaften endnu. Det er nemlig mandag den 18. december 2023. Jeg har lige rejst mig fra min seng, og jeg har søst, altså jeg, det er faktisk absurd, hvor svært jeg har ved at stå op. Jeg får de timer, som jeg skal have. Det er bare som om, at jeg er så ufatteligt træt, at jeg ikke engang, jeg er ikke engang snak. Men nu er jeg kommet op. Klokken er lidt over 9, og i dag, der skal jeg simpelthen nogle forskellige ting. Eller jeg skal ikke sådan det store. Jeg ved i hvert fald, at jeg skal i fitness, og så skal jeg have taget nogle billeder med min personlige assistent. Og ellers så har jeg faktisk ikke rigtig noget planlagt, sådan der sker ikke sådan det største de her dage. Jeg glæder mig egentlig bare til jul og nytår. Det er bare det, jeg ser frem til. Og så har jeg også lige fået menstruation, så jeg har fået lidt breakouts her. Ikke det store, I know. Jeg har virkelig ikke engang haft cystisk akne, så det er ikke fordi, jeg brokker mig over sådan nogle her små ting, men det er bare sjovt at se, at sådan alt hænger sammen. Jeg føler noget, man virkelig skal være glad for, når det er de lyse måneder, og det er seriøst, at der er lys. Mit kamera gør det meget lysere, end det er, men jeg er seriøst nødt til at tænde lyset, ellers så føler jeg blind. Ja, men i går drak jeg alt for lidt vand, og det kan mærkes her oppe i øjenbrynet. Kender I det? Vytter lidt lige her, og sådan omme bag øjet-agtigt. Så jeg skal bare drikkes i dag. I går, der var det søndag, og måske har jeg fortalt, at jeg holder weekender. Så det er virkelig sådan lækkert. Min kæreste skulle faktisk arbejde, men han kom ligesom ind og vækkede mig og sagde, at han overvejede ikke at arbejde. Og så kom jeg på den idé, at vi kunne holde en hyggekærestedag. Så det var faktisk mega hyggeligt. Vi startede med at spise morgenmad sammen, og så tog vi her til Tivoli, hvor vi så købte indgang, hvor vi så gik en tur rundt i Tivoli. Der var bare så mange mennesker, det var helt sygt, men det var meget hyggeligt. Så prøvede vi lige dæmonen. Og så fik vi æbleskiver og drak varm kakao. Og så prøvede vi nogle forskellige boder. Og da vi så havde været i Tivoli, så gik vi så hen på strøget, hvor vi tog en lille strøgetur. Min kæreste skulle lige ind i nogle butikker. Og så fik vi en frokost på det elektriske hjørne. Og så tog vi hjem og hyggede. Jeg så håndbold og hæklede noget på en taske. Og så endte vi med at lave aftensmad til håndboldfinale, VM, Frankrig vandt. Og den oddsede vi faktisk på, så vi vandt 125 kroner hver. Men jeg skal til at have mig noget mad nu. Jeg har faktisk virkelig meget lyst til havregryn. Jeg håber, at der er mælk. Jeg kan ikke se nogen mælk. Nej. Jeg vil faktisk virkelig gerne have havregryn. Nyser jeg også 24-7 hele året rundt, så det gør jeg. Hvad skal jeg gøre? Har vi overhovedet havregryn? I don't think so. Nå, altså, jeg har ikke noget, jeg kan spise, så jeg tror, jeg er nødt til at gå ind i Netto. Let's go. Husk net, så skal der lige hentes morgenmad. Det er faktisk ikke så meget udenfor. Det er bare indenfor, at det bare er sindssygt mørkt. Så er der handlet. Kan I godt huske, det var sådan der mega dyrt at handle engang, sådan for 1 til 2 år siden. Altså det var så dyrt, det var helt ekstremt på grund af inflationen. Men nu er det som om, den er virkelig gået ned igen sådan der. Altså alt det, jeg købt her, det blev sådan under 100 kroner, det blev sådan 84 kroner. Så man kan sagtens købe sådan ind under 100 kroner, det kunne man slet ikke engang. Der var det bare sådan nærmest en smør kostede 100 kroner. Så er jeg kommet hjem, så nu kan jeg få min havregryn. Tada! Og jeg elsker at spise min havregryn med rosiner. Det synes jeg bare smager virkelig godt. Da jeg var lille, så fik jeg altid hver morgen havregryn med cornflakes på. Og jeg troede, det var helt normalt, indtil jeg så snakkede med min kæreste om det. Og han havde aldrig hørt, at man spiste sammen. Altså han havde hørt, at man enten fik havregryn eller cornflakes. Men jeg spiste en havregryn med cornflakes på, og det smager altså sindssygt. Det smager virkelig godt. Altså er der andre, der har prøvet det? Eller har det bare været mine forældre, der har givet mig det? Jeg ved ikke. Og jeg købte også lige sådan en her, fordi det ved jeg ikke. Det havde jeg bare lige lyst til. Så det kan vi også lige smage. Så er der morgenmad. Lækkert. Og jeg mangler ske. Jeg har altså sådan et morgenritual med, at jeg sidder her og spiser min morgenmad og ser YouTube. Det er bare sådan en dejlig start for dagen. Så har jeg fået min food, og jeg har fået sådan en her skrabekalender af min mor. Og i dag er det jo den 18. december, så jeg skal selvfølgelig lige skrabe. Jeg har faktisk aldrig skrabet forud på sådan en her. Heller aldrig vundet, faktisk. En mistelting. Ej, altså, okay. Jeg mangler kun et rensdyr for at vinde 5.000. En mistelten for at vinde 200 kroner, og en julekugle for at vinde 75 kroner. Hebernudsen.
Nå, men sagen den er, at jeg skal i fitness. Jeg elsker seriøst den her sports bra fra Arcana. Jeg synes bare virkelig, den er sådan pæn. Og så har jeg seriøst fundet de bedste joggingbukser nogensinde. De er fra Arcana Will, og det er sådan deres, og hvad det de hedder. Jeg tror, de hedder sådan straight jogging pants eller sådan noget. Jeg har dem både i grå og sorte, og de er bare sådan, altså helt perfekte. De har en perfekt længde og en perfekt bredde, og de sidder bare sådan der lige som de skal. De er seriøst så dejlige at ramme rundt i herhjemme. Jeg elsker virkelig Arcana Wills træningstøj. Altså jeg træner seriøst nærmest ikke i andet. Og nu sætter jeg mig lige herind, fordi at der er lidt bedre lys, føler jeg. Så er der spotlight. Den her video den er nemlig også i samarbejde med Arcana Will. Og det er fordi, at de holder kæmpe winter sale lige nu. Fordi ja, selvom det er vinter, det er mørkt, det er måske lidt deprimerende, så ser jeg virkelig sådan the winter season som den bedste træningssæson. Det er her, du har al tiden til at fokusere på dig selv, skabe gode rutiner, glæde dig til sommer, virkelig sådan få gang i din krop, selvom det godt kan være virkelig svært. Det kan også være, at du bare skal gå nogle ture, løbe meget få kilometer på løbebåndet, et eller andet, bare sådan for at komme i gang. Jeg har også altid tænkt, at jeg ikke kunne løbe en tur, når det var vinter. Det var altid sådan, jeg var altid ude at løbe, når det var sommer, fordi at, ja, vejret og så videre. Men min kæreste, han fik mig lige overbevist her i sidste uge, hvor vi så faktisk lige var ude at løbe. Så løb vi sådan næsten 5 km udenfor i kulden sammen. Det var mega fedt, faktisk. Og jeg ved, at en af de største motivationer til at begynde at træne, det er helt klart med at få noget nyt træningstøj. Som sagt, træner jeg næsten altid kun i Arcana Will. Det er virkelig noget lækkert træningstøj, og jeg elsker bare deres kvalitet. Alle deres ting er så bløde og dejlige og stretchy og så behagelige at have på. Og Arcana Will holder som sagt det her kæmpe winter sale, som altså starter i dag, den 18. december. Man kan altså spare helt op til 70% på alt derinde. Det vil altså sige, at de har en masse procenter, altså der er en masse penge at spare. Og den her winter sale rabat, den kører faktisk i hele 3 uger. Den gælder nemlig helt til og med den 9. januar, altså i 2024. Så det er altså over 3 uger, at I kan finde motivationen frem til måske at investere i noget nyt træningstøj. Og sagen er den, at jeg har været så heldig at få en rabatkode til jer, sådan så I altså kan spare 10% ekstra oven i al den her rabat, der allerede kører inde på deres hjemmeside. Det er med min rabatkode MASSEN10, og den vil altså også være aktiv i al den her tid, hvor at winter sale er online. Det alt sammen vil også lige stå under beskrivelseboksen, og der vil der også være et link, så I kan hoppe direkte ind hos Arcana Will. Personligt har jeg også selv et mål med den her vinter. Det er, at jeg virkelig skal komme godt ind i min træningsrutine og sådan begynde at se fremskridt, fordi at jeg har det bare virkelig sådan der, this is the year. Jeg har før snakket om mit workout split, men jeg har så lavet sådan et workout split, som jeg synes fungerer helt vildt godt. Det er overhovedet ikke alle uger, hvor jeg klarer det, altså holder alle de her dage og sådan noget der. Men bare det der med, at jeg nogenlunde har en plan at følge, det gør bare mig meget mere motiveret, og det der med, at jeg ved, hvad jeg skal lave, når jeg kommer op i fitness og så videre. Det er i hvert fald mere eller mindre en full body træning, jeg får gennemført, samt noget cardio. Så når vi går ind i det nye år også, så er det bare sådan, jeg vil virkelig gerne bare køre på med den her workout split, og virkelig prøve sådan at opfylde, at jeg kommer i fitness, og jeg får det gjort, og jeg ligesom får skabt den her rutine. Og det der med de her dage, det er også, at mine diverse muskelgrupper får lov til også at restituere, altså have de her rest days imellem træningerne. Hvis I er nogen, der sidder og har virkelig gode tips til at bevare den her motivation og virkelig sådan danne en rutine, så skriv det meget gerne ned i kommentaren, fordi at jeg tager imod tips med kysshånd. Det er i hvert fald noget, jeg altid har haft lidt svært ved. Det er det der med at holde rutinen og holde gejsten og holde alt det her. Men jeg ved bare, at jeg altid er så glad, når jeg er i en rigtig god rutine, rent sådan trænings-fitness-mæssigt-agtigt, fordi jeg bliver bare glad, at jeg rører mig. Nu går jeg jo også til håndbold, så det spiller jeg også oven i det her. Så det er også derfor nogle gange, at jeg ikke får sådan completed alle de her dage fuldstændig. Og så har jeg faktisk også bestilt nogle ting fra Arcana Will, som jeg godt lige kunne tænke mig at unboxe. Jeg har fået dem i de her 2 pakker, så jeg synes egentlig bare, at vi skal åbne dem. Først og fremmest så laver Arcana Will altså de bedste sokker. Jeg har så mange sokker fra Arcana Will efterhånden, fordi at de seriøst bare laver de bedste sokker. Så hvis I har brug for nogle hvide ankelstrømper, eller de her, hvor de går sådan lidt op i anklen, eller nogle lange strømper her til vinter, så er Arcana Will altså virkelig anbefalesværdigt. Så har jeg simpelthen også bestilt en ny drikkedunk, og dem her, dem bruger jeg til, når jeg spiller håndbold. Jeg har nemlig allerede en i hvid, men den er blevet sådan helt harpikset til, så jeg tænkte i hvert fald, at det var mega fedt med en ny også. Så har jeg også bestilt nogle thongs, fordi det er bare rart at have sådan nogle helt normale underbukser, når man skal op i fitness. Altså ikke sådan nogle lingerie nogen, men bare nogle behagelige, stretchy, lækre nogen. Så jeg har bestilt de her underbukser, der er 2 i sådan en her pakke. Det er bare sådan nogle helt normale hvide nogen. Og ligeledes har jeg også bestilt nogle i bare sådan helt normalt sorte. Der er også 2 i den her pakke, og de ser altså også bare sådan her ud bagved. Så det er faktisk virkelig rart at have sådan nogle her. Dem har jeg sådan lidt manglet. Så har jeg også bestilt nogle bands til, når jeg lige skal
varme min booty op for min lower body days, der kan jeg nemlig godt lide lige at gå hen på en måtte og få sådan aktiveret mine glutes. Og det gør jeg altså ved hjælp af sådan nogle her elastikbånd. Så den her, den er i hard. Og så har jeg også en anden her, og den er i hårdheden medium. Så den bruger jeg i hvert fald til at sådan opvarme med også. Og så har jeg også bestilt noget tøj her. Det første, jeg hiver op her, det er en t-shirt. Eller hvad er det? Nå, det er en langærmet. Den her langærmet, ej, igen, den er seriøst så blød. Jeg har den her i en størrelse medium, og det er også til de der vinterdage, du ved, hvor man fryser lidt og sådan noget der, men den er virkelig rar. Man kan også bare have den på til sådan at hygge derhjemme. Ah, det her, det kan jeg godt huske, jeg har bestilt. Som sagt er jeg helt vild med de her joggingbukser, som jeg har på. Altså, jeg går, synes det nærmest ikke i andet herhjemme. Så jeg købte altså også nogle hyggeshorts, og det er faktisk nogle strikshorts. Man kan jo selvfølgelig bruge dem i fitnesscenteret, hvis man har lyst til det, men det her tænkte lidt mere til at være sådan lidt en hjemmeting, og dem her, dem har jeg i en størrelse medium, og jeg har altså også bestilt dem i en sort. Ja, og dem har jeg så også i en størrelse medium. Så ja, det var egentlig lige, hvad jeg havde fået bestilt den her gang. Klokken er blevet 11, og det er allerbedst at tage fitness fra klokken 11 til 14, fordi det er der er allerfærrest mennesker. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme afsted. Jeg skal lige pakke en taske. Jeg tager også lige de her tights med. Det er seriøst min yndlingstights fra Icana Will. De hedder noget med seamless, og de sidder seriøst så godt på en. Så dem kommer også lige med. Det er jo koldt her om vinteren, så jeg plejer altså at cykle i de her joggingbukser, og så skifter jeg. Så nu er det blevet tid til at cykle mod fitness. Så jeg er lige kommet hjem fra fitness. Det blev en lidt kort fornøjelse, men det er også bare, jeg er så dårlig til at finde mig op i fitness, fordi jeg synes virkelig, det er pinligt. Altså virkelig credits til de der fitness-influencer på TikTok, der bare filmer alt, de laver i fitnessen. I could never. Det er generelt virkelig svært for mig bare sådan at finde mig i offentligheden. Jeg kan ikke bare finde mig i offentligheden. Jo, hvis jeg er sammen med en anden, så sådan er det nemmere. Klokken er lige nu blevet 12:24, og jeg har lige fået ekstremt travlt, fordi jeg har en aftale med min personlige assistent, Alberte. Vi skal lige have skudt nogle billeder til nogle kampagner, så det skal jo gøres. Og jeg skal ligesom lige få gjort mig klar til det her billedskydning. Og så sejler min lejlighed. Jeg føler bare sådan, der er ting over det hele. Jeg skal også lige have ret seng. Jeg vil lige slukke for kameraet og få styr på mit liv, var jeg lige ved at sige. Styr på mig selv, få styr på mine omgivelser. Så kom der lige lidt mere ro på. Jeg fik lige ryddet hele hytten op og fået taget en skyller. Og nu har jeg lige sat mit hår op i sådan en lidt sleek en. Jeg kommer til at lige at gøre den lidt bedre, når det her gel lige sådan tørrer lidt. Det har jeg nemlig fundet ud af, at sådan the key til at lave en flot sleek frisure, det er ligesom at tage det her gel i, som ligesom får det sådan helt ind. Men når det sådan er vådt, så føler jeg ikke rigtig, at man kan arbejde med det. Man får ikke det der flotte sådan look. Så når det lige tørrer, så tager altså min hestehale ud igen, lige rette igennem igen. Og så er det sådan helt flot. Så det er lige en anbefaling. Men klokken er lige blevet 13:00, og min PA kommer her klokken 13:30, hvor vi som sagt skal skyde de der billeder, og til det så vil jeg bare lige have lidt makeup i krydderen. Jeg fandt den her Face and Body Foundation, jeg sådan helt havde glemt, jeg havde. Så nu bruger vi altså lige den. Jeg har den i farven C3. Ej, og så skal jeg vise jer noget, fordi jeg har fundet det bedste produkt til ens læber. Hvor er det egentlig, den er? Jeg elsker Clinique sådan generelt, og de har den her læbeting, der hedder Black Honey. Det er der sådan, hedder den Almost Lipstick. Den ser så sådan her ud. Den er mega mørk, men den er ikke lige så mørk. Den giver bare det flotteste tint til dine læber. Fordi nogle gange, så synes jeg, at ens egen læbefarve godt kan være sådan lidt kedelig. Især når man sådan har makeup på. Så føler jeg bare også, at man skal have et eller andet på læberne. Nu tager jeg lige noget læbrummet på. Og den er seriøst bare så pæn. Jeg kan lige vise jer den, når jeg når dertil. Hey igen. Jeg er så ikke helt done endnu. Men jeg vil lige vise jer, at jeg er begyndt at lave noget lidt anderledes ved min øjenbryn. Måske kan I se, at jeg laver dem generelt lidt lysere. Og så laver jeg dem faktisk også lidt mindre. Altså sådan lidt tyndere i det, end i hvert fald, hvad jeg plejer. Sådan de er ikke så og bushy. Og jeg kan faktisk sygt godt lide det. Det er lidt sådan, jeg ved godt, øjenbryn, de går sådan, der er alle mulige forskellige stilarter, og det går på mode og går af mode og alt muligt. Men jeg kan faktisk sygt godt lide det her. Og alle mine veninder er sådan der, det klæder dig fucking godt. Altså jeg gør egentlig ikke særlig meget ved min øjenbryn. Jeg bruger bare sådan en pind her, stryger lige igennem min øjenbrynshår.
Ja. Ikke det der laminerede look og sådan noget. Bare sådan... Ja, den er faktisk bare fra Anastasia. Det er deres Brow Wiz. Og jeg har den i farven medium brown. Jeg vender som sagt lige tilbage, når jeg skal lægge det her på min læber. Nu er det blevet læbetid. Og den lip liner, jeg rigtig godt kan lide, det er den her fra Rare Beauty. Jeg har faktisk fået den i gave af Aya. Kind Words Matte Lip Liner i farven Creative. Den her farve, den er bare så flot, fordi den er sådan læbefarve. Og jeg har nævnt før, jeg har sådan lidt en hvid kant rundt om mine læber. Så det er bare lige for at markere den lidt. Kan I se? Just like that. Og nu til den her, fordi at den ser jo totalt dark ud, men det er den faktisk ikke, den kommer på. Jeg synes bare, at den giver den flotteste farve til dine læber. Jeg har også hørt, at den sådan tilpasser sig din egen sådan hudtone, så den sådan passer endnu bedre til dine læber. Men jeg synes bare, at det her det er så flot, fordi den er også sådan lidt læbepomade-agtig. Altså ser den så naturligt ud på læberne, at det ligner min egen læbefarve. Jeg kan ikke forklare det, den er bare perfekt, den her. Og det er jo som sagt farven Black Honey. Virkelig flot. Så har jeg lige været ude og lave min sleeked hair. Nu ser det godt ud. Det er altid ret svært. Jeg føler altid, at der sådan vil være lidt ujævnheder heroppe. Men jeg synes i hvert fald, det er blevet flot. Nå, nu er Alberte kommet, og vi skal tage nogle billeder. Og jeg tænkte faktisk, at det her sted var meget pænt. Det var faktisk sådan dernede for enden. Jeg sådan synes, det var meget flot. Ja. Men det var også en helt anden vibe om sommeren. Vi har lige snakket om, hvor mørkt der er. Ja, og det er så deprimerende. Vi skal lige have nogle billeder i kassen, og så er det egentlig bare det. Photoshoot på Vesterbro. Midt i december. Net post ny kampagne. Ja. Prøv at tage ikke opstillede billeder. Så jeg synes ikke, det ser opstillet ud, selvom man i sådan momentet tænker sådan... Nej, jeg synes, de kan noget. Ja. Jeg synes, de ser meget sejt ud. Ja. Men jeg kan også godt lide det der, faktisk. Ja. Så fik vi taget billeder. Jeg er meget tilfreds. De blev rigtig gode, alle sammen. It's tak for hjælpen. It's a wrap. Nå, klokken den er blevet 14 nu, og jeg har fået taget de billeder, som skulle tages. Så det var mega rart, at vi lige fik ordnet det. Det er jo lidt svært med lys og sådan noget, men det er faktisk fair nok, når man sådan går udenfor. Det er i kassen nu, og nu skal jeg faktisk lige op foran min computer. Det er mandag, så der skal ny video ud. Så er der ny video oppe. Hey. Og mørke tider. Klokken er blevet 14.42, og solen er allerede gået ned. Nej, men i hvert fald, jeg er blevet mega sulten efter noget frokost. Og jeg ved, at vi har en omgang carbonara. Tada! Så jeg tænker lige, at jeg kan få bikset noget frokost sammen, så jeg lige kan spise det. Ej, prøv lige at se, hvor godt det ser ud. Jeg er lige i gang med at lave den der æggeblanding. Så jeg lige har noget persille, og er i gang med at stege noget bacon med noget svampe. Så er der blevet lavet carbonara, og det ser og dufter bare så godt ud. Så det vil jeg lige få op i en skål. Ej, hvor luksus. Så er der food. Klokken er blevet 4:15 nu. Min kæreste er lige kommet hjem. Men sagen er den, at jeg har en aftale med mine veninder nu. Og jeg tager altså ikke lige mit vloggingkamera med. Men vi ses igen lige pludselig. Hej igen. Det er en ny dag, og jeg vil egentlig bare lige sige tak, fordi jeg har set med i den her vlog. For at være ærlig, så har jeg virkelig ikke været særlig tilfreds med mine vlogs her for tiden. Jeg føler sådan ikke rigtigt, der sker noget. Jeg føler bare, ja, jeg har lavet bedre videoer engang. Men det er også bare fordi, når der skal en video ud hver mandag, så er det bare nogle gange lidt svært. Fordi det er altså ikke altid, man lige laver noget, der er mega vloggable. Så jeg håber måske, at I vil gå tilbage på min kanal og se nogle af mine andre videoer. Fordi jeg har altså mega mange videoer liggende, hvor der sker en masse sjove ting i. Men der er også mange, der siger, at de godt kan lide, når der faktisk ikke rigtig sker noget. At jeg vitterligt bare går rundt og brokker mig over, hvor mørkt der er. Det må I undskylde, at jeg havde det så nederen over lyset i går. Jeg går også bare virkelig meget op i, at jeg sådan skal levere noget, som folk synes er sjovt at se og alt det her. Men jeg får alligevel at vide, at I godt kan lide mine videoer. Og det er jo bare mega glad for. Sådan, ja, jeg måske er også lidt kritisk. Jeg kan måske også godt sige, at man er blevet lidt vinterdeprimeret. Jeg glæder mig faktisk bare virkelig meget til juleaften lige nu. Og så selvfølgelig nytårsaften. Og sådan på en eller anden måde holde lidt juleferie. Det nye år glæder jeg mig abnormt meget til, og jeg glæder mig til alle de vlogs, jeg kommer til at lave i hele 2024. Det bliver virkelig vildt, og der kommer også til at ske nogle sådan vilde og store ting i 2024, faktisk virkelig, når jeg tænker over det. Så det skal I bare glæde jer vildt meget til. Men i hvert fald så husk også, at jeg har den her rabatkode til I Can I Will. De holder jo det her kæmpe winter sale helt til og med den 9. januar, hvor I altså kan spare helt op til 70%, og så kan I så spare yderligere 10% på de ting, der er blevet nedsat inde på deres hjemmeside. Der er link i beskrivelsen, og så har jeg ikke så meget mere at sige, at hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv
glædelig jul. Fordi det er en glædelig jul til alle jer. Det var jo juleaften i går, og jeg håber, I har haft en mega god aften. Jeg ser virkelig frem til jul. Min julekalender her. Så tusind tak, fordi I så med, og så ses vi igen på næste mandag. Og selvfølgelig også i alle mine nye fremtidsvideoer. Det er vitterligt 2024 næste gang, der kommer en video op. Ah! Så ja, tak fordi I så med. Vi ses.